Har du savnet? Har du savnet det her? Ja, det har jeg. Det er godt at være der tilbage. Der er også sket meget. På kort tid. Hvornår var det, vi sidst startede med Inside by Sisto? Hvornår begyndte det? Hvornår fanden begyndte det? Det er et godt spørgsmål. Første gæst var Michael Andersen. Ja. Kan du huske, hvornår begyndte? Nej, jeg kan huske det. Der er simpelthen sket for alt for meget, på alt for lang, på alt for, man kan både sige kort og lang tid. Altså, hvad fanden tænker du om det her? Altså, vi har brugt sindssygt meget tid på det, kan man sige. Det har bare været noget, som vi fortsætter, har ønsket at fortsætte med. Der har været noget inspirerende i, at vi har valgt som få at udtrykke os selv, vise vores fremgangsmåde, vores tankemønstre. I samarbejde med andre, kan man sige, lige sidste gang, vi havde det her oppe at køre. Michael Andersen, Sanga var der, Philip Billing, og den sidste MT Performance. Hvad tænker du om det, at vi vælger simpelthen at gøre det igen? Altså, hvad er det for dig, har været fedt ved, at vi fortsætter, og vi måske opgraderer det til noget andet? Eller har vi overhovedet gjort det? Eller hvad har du at sige til det? Jeg tror, at når man laver noget, som blev taget godt imod, mange lytter med, nogen synes, det var interessant, medierne synes, det var interessant, der kom nogle gode budskaber ud, så stopper man, fordi der sker ting i både din karriere, men i livet, hvor man får lov til at reflektere over det, og det er ikke ens med, at hvis man altid fortsætter med, når man hører alle de andre lave podcast, så er det også det der med, at man... En gang man vil godt lige stoppe op og se, om man er på rette spor, eller vil man ændre på nogle ting. Og det synes jeg egentlig, vi har taget god læring af. Prøv at se det på en anden måde. Kom ind på nogle nye vinkler og tage tingene op og se, okay, er det den her måde, vi skal gøre det på eller ej? Og så jeg tænker mere, at det er en refleksion over, hvor det vi står hen i livet nu, og hvilke erfaringer har vi gjort os i den tid, vi har været væk fra det. Mm. Og derfor så har vi fundet ud af, at okay, der er noget, vi mangler, og noget, vi gerne vil inspirere med. Med det nye setup. Men hvorfor har vi ikke bare valgt at gøre det, som alle andre gør? Sådan, altså have respekt for, at der allerede er nyhedsbyråer, aviser, journalister, som hele tiden er til rådighed, og som du kan udtrykke dig igen. Hvorfor har vi ikke valgt at gøre det i en tid, hvor der har været rigtig meget omkring mig? Hvorfor er det, vi ikke har valgt at sige så meget? Hvorfor er det, vi vælger at gøre det på den her måde her? Hvad er det, vi ønsker med det? Hvad er det for et budskab, vi forsøger også at vise ud af til? Hvordan vi ligesom gerne vil have vores team til at fungere, både indad til, men selvfølgelig også udad til. Hvad vil du sige sådan, er grund til, at vi vælger at udtrykke os selv på den her måde her, som det her? Og kæft, det er langt spørgsmål. Okay. Så det jeg vil prøve at sige, det er, jeg har jo haft alletids mulighed for at gå ud og selvfølgelig også kommentere på alle de historier, der har været her på det sidste. Noget af det har været sandt, noget af det kan vi da roligt sige, har været totalt hen og været. Fortsat har vi været stille, men selvfølgelig et formål, det er selvfølgelig, at vi har noget så unikt som det her, hvor vi kan kommunikere direkte til fans, hvilket som jeg ser er det vigtigste. Ja. Fordi jeg er en publikumspiller, jeg spiller på baggrund af fans, ja. Jeg spiller på baggrund af fansene, skal have en fantastisk oplevelse, og de skal glemme, hvad for en oplevelse de havde i den kamp, og forhåbentlig også skal komme tilbage på baggrund af, at jeg kan få en eller anden følelse frem i dem. Hvilket er helt klart vil sige, at det er grund til, at vi gør de her ting her. At vi får en direkte kontakt til dem ud af i til, at der ikke er nogen mellemmand. Og jeg tror, at det er den nye måde at gøre tingene på, det er, at du søger en kontakt med dem, og du søger en form for service. Du giver dem en form for service, som er mere unikt, og derfor også bliver mere inspirerende. Jamen, jeg er helt enig. Jeg tror, at det, der er vigtigt for os, det er, at budskaberne, som vi gerne vil give, og måden, vi ser på tingene, at det kommer direkte ud igennem vores egen platform, igennem, at det bliver fortolket via en forside eller en overskrift, som ikke er... en helt en realitet i forhold til, hvad der eventuelt kunne stå i artiklen. Så alt det ikke altid, når man bare læser overskriften, at det er det, som er... Det er det, folk er gode til at scrolle på Facebook og på Instagram, eller hvor fanden man sidder hen, der man kun lige ser toppen, og så ser man ikke alt det andet, og så kommenterer man på det. Og det der med, at vi selv kan få lov til at uddybe og komme med vores vinkel på det, får det direkte live for os af, i stedet for, at det skal gå igennem andre, og at det er både deres syn på tingene, så at i stedet for, at det er så mange klubber gør at kommunikere direkte ud, er det jo lige så meget spillerne at kommunikere direkte til fansene, eller til dem, som holder med den enkelte spiller, i det tilfælde dig, ikke? 100%. Og egentlig bare til det, altså.
man ved nærmest ikke, hvor man skal starte hende, især når man har været stille så lang tid. Man ikke har valgt at gøre sig selv tilgængelig. Selvom det på mange måder faktisk har givet rigtig god mening at gøre det. Fordi ja. Det har været historier derude, som... Ja, vi kan da roligt sige, at... Det kan nogle gange være... Det er jo en udfordring. Det er jo en udfordring, at hvordan medier og deres mediernes betydning, og hvor nemt det blev i dag, til at tegne et billede af en situation, som den reelt set ikke er. Og du som, lad os sige, hovedperson i historien, bliver set som det totalt forkerte. Altså ikke sandt. Det sorte får. Bliver det sorte får, kald det hvad du vil. Det kræver selvfølgelig noget. Det kræver en form for mentalitet, altså en mental robusthed, ikke at lade sig rive med. Eller hvis du gør, så skulle du i hvert fald gøre det med en følelsesmæssig stabilitet, også at du ikke lader dig blive frustreret, men du reelt set kommer med en budskab, som du også fundet ud af i en situation, der er meget kaotisk, og som egentlig handler om en ting, det er at kæmpe om ens persons image, og for en image, man forsøger at tegne af personen på baggrund af, at man får det bedste udbytte af det. Ja. Og det er det, der er sket. og det kræver selvfølgelig, at man ikke siger noget i en tid som det. Nu kan man sige, at vi står her, og vi står også, giver også muligheden for fans til at ligesom høre fra os direkte, ja. Hvad der er der reelt til, der foregår. Det er præcis. Altså man kan sige jo... Prøv lige at tage den der iPad. Kæft, nej, jeg har det helt liggende på den her. Og nu kæft, hvor fanden er de hen? Papirerne, dem har jeg lagt væk. Okay, men du har ikke lagt den her væk? Nej. Okay. Det har jeg ikke. Jeg ved ikke, er det her forsiden, eller hvad? Eller er det fordi du... Er det forsiden, det der? Nej. Ja, det er, er forsiden inde på siden, jo. Så skal okay, du så også... det... jeg ved ikke, hvordan forsiden... Herning Folkeblad. Herning Folkeblad. Og det var tilbage, efter vi kom tilbage fra... for ferie. Ja. Vinterferien. Og som altid, som I alle sammen ved, i Superligaen generelt fodboldhold, der kommer man altid tilbage til en eller anden form for test, og det er selvfølgelig en klassisk BIP-test. Kommer tilbage. Det er sjovt, under ferien, der snakker jeg lidt med Frederik faktisk, og du spørger mig sådan, Jonas, hvad så, hvordan går det under ferien? Sådan, får du lavet lidt? Så sagde jeg til ham, så kan jeg huske, jeg sagde til dig, nej, ikke sådan rigtigt. Nogle gange lige rødt i bolden, eller så er jeg egentlig bare inde for at gøre mine ting. Ellers holder en lille ferie, som alle andre gør. Så okay, cool. Der går nogle uger efter. Og du ved, typisk, så begynder man at forberede sig på opstarten. Ja. Test, kom i god form, og så videre. Vis det ud af til, vis det for holdet, vis det for træneren. Og du spørger mig så igen, så er der, hey, Pione, hvad så? Er du begyndt at træne lidt mere? Man kan sige, du er ved at nærme dig opstart med holdet. I bliver snart ind, og jeg giver dig totalt samme svar, agtigt. Jeg tror, jeg siger til dig, at jeg måske løb mere end to gange rundt om søen. Rundt om fucking Sundsø. Jeg tror, jeg løb to gange rundt om Sundsø. Ja. Og du siger så til mig, Pione, hvad fanden? Så sagde jeg til Rolo, jeg skal nok komme tilbage i god form. Vi kommer tilbage, beep-test. Vælger så at løbe den ud. Jeg ringer til dig efter. Jeg siger til dig, hey Frederik, nå. Træning er færdig og så videre. Du spørger mig så, hvordan gik det? Jeg løb ned. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg kan huske, hvordan du rikkede. Ej, der var ligesom mange ting på baggrunden af, at en ting er, at man går, inden man går på ferie, og det er måske der, man skal starte, det er jo, at altså, som alle husker, så er der jo tre kampe, som de sidste tre kampe... jeg er også ude at se, og jeg er på, der er jo sindssygt tæt. De sidste tre kampe, eller hvad? Ja, jeg var ude at se alle kampe i hvad kalder man det, indtil vinterpausen. Så fra sommer til vinterpause var jeg ude at se alle kampene. Om det var i København, eller det var på Viborg Stadion, eller hvor det var. Jeg var trofast. Jeg var trofast mod dig. Kæft, mand. Og der var tre kampe om ugen, mand. Jeg var ved at dø til sidst. Men der sidder jeg jo på, både på Viborg Stadion, hvor du ikke kommer ind, hvor i bagud, hvor man vælger ikke at bruge de sidste to udskiftninger. Jeg sidder på Randers Stadion, og kæft, det er koldt, mand. Og der vælger man, der kommer du heller ikke ind. Så på baggrund af, hvad der har været op til en sæsonafslutning, og til at man har en lang ferie, så er der også, hvordan viser du mig, at du reagerer på, at du ikke spiller? Så det med at sådan sige, okay, man spørger ind til dig, fordi sådan, okay, hvad tænker du, hvordan forholder du dig til tingene? Og der har du bare en mentalitet, en måde at gøre tingene på, hvor vi snakker om, okay, det kunne give god mening at sige, okay, hvis du vil, så kan du gøre det. Ja. Men kroppen har også bare brug for, på det tidspunkt, hvor der var sket så mange, der var mange kampe,
så er det ikke for dig, tror jeg, det der med at sige, jamen, jeg skal ud og træne hårdere for at kunne komme tilbage og præstere en BIP-test. Det er lige så meget det mentale spil, det mentale, der har været et stykke tid op til pausen og sådan nogle ting. Mm. Så ja, jeg tror, at mange misfortolker dig, og det er en gang, man så gør selvom jeg har kendt dig i alt for mange år, så der glemmer man bare, okay, du har bare et eller andet over dig, hvor du altid kan slå til, når du har lyst til at slå til. Mm. Er det ikke også den følelse, du selv sidder med? Hvornår var det, jeg sidst løb BIP-test nu? Jeg tror, jeg var 18-19. Ja. Sidste gang, jeg gjorde det. Og jeg lavede synes ikke en skid. Det venter overhovedet. Og ja, vi har også data vi løber rundt med en GPS. Så for at track, det var første gang faktisk, at vi fik disse der GPS med os. Og det kom også ud i medierne, at spillerne havde fået en GPS-tracking, så fyserne kunne se, om de reelt set fik gjort de ting, de skulle gøre. Ja. Og så jeg kunne ikke lyve eller noget som helst. Jeg viste lige nok det, hvad jeg gjorde. Også når jeg var ude og spille lidt bold i 20 minutter kun. Jamen, så havde jeg også den på, og jeg lavede ingenting. Altså, jeg løb ikke hen til hjørnet overhovedet. Jeg var bare inden for en lille firkant. Måske løb jeg 3 gange frem og tilbage, det var rigtig det, jeg gjorde. Og jeg kan huske det første spørgsmål, jeg fik, da jeg løb ud sammen med Nibe. Nibe løb den også ud. Ja, dengang? Nej, den sidste her. Vi var 2, der løb den ud. Okay. Ja, mig og det er Nibe, rigtigt, ja, præcis. Og jeg får så selvfølgelig spørgsmål, klassiske spørgsmål, det er, at Pione, hvad fanden har du lavet i ferie? Jeg siger, jeg har ikke lavet en skid. Og det er den der uforståenhed. Sådan, ja. What the fuck? Hvordan fanden kan du komme og løbe den ud? Du er en af de ældste forspillere på holdet. 27. Jeg var 27 på det tidspunkt. Ja. Du løber en stadigvæk ud. Det kan du åbenbart. Du løber bedre end alle de andre, som følger deres programmer. Altså, der er noget her, der er helt skæv. Og den her skævhed, som hele tiden har været omkring mig, kommer også til udtryk her. Hvad siger du til en person, som kommer tilbage og ikke har gjort en skid? Og du giver programmer til alle andre fodboldspillere, alle andre på holdet. Følger den, og alligevel kommer han bedre i form. Og når du spørger ham, hvad har du gjort? Og han så reelt til at forklare det, og han siger, at der faktisk er en grund til, at han har gjort det på den måde. Hvad er det Pione, han ser, som vi ikke ser? Hvad er det, han praktiserer, som har en større indflydelse, åbenbart, end det, vi tror, der er det bedste derude? Der er åbenbart noget, der er bedre, fordi vi kan ikke holde os fra, at det er mere effektivt, det Pione, han gør i den her situation her. Nej, folk kan jo ikke se, at når vi har trænet sammen i styrke i ferien, se, at når jeg laver CrossFit, og du masserer dine fødder, eller hvad fanden du laver af forskellige ting, hvor man sådan tænker, okay, det er ikke særlig hårdt det her, men effekten af den træningsform, hvor meget du bruger tid på at finde ud af, hvilken træningsform, der er den rigtige, for din krop er mest stabil, og den kan præstere bedst muligt, når den skal, den glemmer folk bare lidt i den her facit her, synes jeg. Og det er jo også noget, som vi ikke har fortalt, men forhåbentlig kommer til at dykke mere ind, eller folk kan få et større indblik i ved at lytte med og se, hvad der kommer til at ske på Insight, på vores platform. Fordi jeg tror, det er en større del, end folk de tror. Kan man ikke sige det sådan? Men det glemmer man lidt. Men hvordan skulle man, Frederik, hvordan skulle du kunne forstå noget? Hvordan skulle du sætte dig ind i noget, du ikke forstår? Ja. En ting kan kun ske for dig. Hvad er det? Det er, at du bliver misforstået. Ja. Så din misforståelse... Føler du, misforstået? 100%, og det er derfor, jeg kommer med et eksempel her. Det er, når du arbejder i et niveau, som andre ikke forstår, så bliver du den, der skør. Du er den, der kommer til at se skør ud. Og de vil gøre alt for, at du kommer til at se skør ud. Fordi de kan ikke følge med. Så den eneste måde for dem ikke at se dum ud, det er ved at få dig til at se dum ud. Det er jo en klassiker. Prøv bare at kigge på den gang, inden vi starter rigtigt, så lad mig lige... Jeg kan huske, at vi trænede sammen på akademiet. Mm. Der var du den første, der kom ud med briller på, hvor du ikke kunne se noget. Ja, de der Nike-briller. Ja, lige præcis. Ja, præcis. Og du kom ud med sådan en iltmaske på. Så ja, lige pludselig begyndte iltmasken. Så var der flere, der begyndte at træne med sådan en maske på, fordi optage ilten anderledes. Mm. Men du var også den første, der gjorde det. Du var også den første, der kom med det der med, lige pludselig så kunne du ikke se lige så meget, men du skulle mere forholde dig sådan... Sensation, følelsen og så videre. Ja. Lige præcis. Men det kunne folk sådan, fordi det var noget fysisk, det var noget nyt. Folk synes det var mærkeligt, vi alle sammen tænkte, hvad den her laver. Men det var noget, der ligesom kom flere og flere, der begyndte at bruge. Der var i hvert fald mange med masken. Jeg ser flere, der begyndte at træne med maske, også i USA. Det var også bare i fitness world og sådan noget. Ja. Lige præcis, nemlig. Så man kan sige, er det fordi, man ikke vil forstå det, eller er det fordi, man ikke har valgt at sige, jamen den her form for træningsform er bare ikke blevet implementeret i klubberne endnu? Jamen, prøv at forestille dig, Frederik. Du har fået noget fortalt i årtier, i årvis, og du har med en respekt, implementerer det. Fordi det kommer af kostvejledere. Det kommer af fysisk trænere. Det kommer af mental trænere. Det kommer af medierne. Okay.
Det giver god mening. Det kommer i klubber, fyser. Så det er klart jo, som dig, som ikke har så meget information, og du forsøger at have det bedste udbytte af din performance fysisk, selvfølgelig giver det dig god mening at lytte til mennesker som dem. Men du siger også selv, du lavede ikke noget. Nej, jeg prøver bare at sige sådan lidt i forhold til, at du lytter til de her ting her, og så er det lige pludselig en, der kommer gående, og får nogle helt andre resultater, end du gør. Bedre end din. Og han gør det på en helt anderledes måde. Hvad tror du, det første, der trigger igen, det er, at, hey, er jeg helt forkert på den? Alle de timer, alle de år, jeg har forsøgt og nu implementeret i overvis og blevet til det, jeg blev til, er det hele løgn? Altså, er der søs noget bedre, du? Skal jeg til at reprogramme mig selv? Skal jeg fuldstændig fjerne og kreere mig selv på ny, baseret på andre informationer? Og klar, hvor meget ansvar det kræver for individet? Ja, men du siger sådan lige for, du siger, at ja, du løb en BIP-test, og du løb den ud for, på baggrund af, ligesom der står i artiklen, fordi du, altså, man kunne se på din GPS-tracker, at du ikke har lavet noget. 100%. Men hvis du selv med dine egne ord skal sige, lavede du noget? Altså, du lavede noget, men... Det er jo så det jo. Men... Det er jo så det, der lidt trigger ved det her. Altså, jeg har lært sådan, at... Bare for folk kan forstå, at okay, du lavede noget, men det var bare en anden form for træning. Jeg har det sådan, den bedste lærer siger det, uden ikke rigtigt at sige det. Du siger, du pressede til at tænke lidt over, hvad er det, pion han prøver at sige? Okay, har pion reelt ikke lavet noget, eller har han lavet noget? Men det er så misforstået, eller der er så mange, der ikke forstår det, at det ser ud, som om han ikke har lavet noget. For dem ude i klubben, de så mig, som jeg ikke har lavet noget. Ja. Og når jeg forklarer dem, hvad jeg har lavet, for at jeg kom i god form tilbage, så for dem vil være sådan, umulig pion. Hvad fanden gør det, at du har de der fucking blå røde briller på, før du smutter seng? Hvad gør det? Hvad gør det, at du står op til solen står op? Hvad fanden gør det virkelig, at du kan komme tilbage og så løbe i testen ud? Jeg har givet program ud til alle mine hold, alle spillerne, og alligevel kommer tilbage og siger til mig, det er grunden til det. De vil kigge på mig sådan, you bad sick crazy. Det giver ingen mening, det du siger. Og det er der, hvor den der misforståelse kommer ind. Og nogle gange det at fortælle folk, hvad du gør, kan nogle gange forstærke misforståelsen, end at du faktisk ikke siger noget. Så føler du godt, at det kan være misforståelsen af dig og din måde at gøre ting på, som kan være skyld i, hvordan at situationen er nu? Man kan sige, at det er noget, der er sket siden jeg var lille. Det er en afspejling af, hvordan jeg arbejder med mig selv. Nu kommer en rigtig godt eksempel. Det var dengang, jeg var ung. Og der spillede vi jo på samme hold jo. Helt tilbage i 17. Mm. Akademiet, college, efterskolen. Hvor du så mig bære de her briller eksempelvis. Det er noget, der hæfter sig siden jeg var lille. Og det har også været baggrund for, at jeg har haft den succes, som jeg har haft. Nu springer vi så op fra dengang, jeg var ung, til hele frem til nu. Med noget, som var her ikke så lang tid siden, noget aktuelt i forhold til, at vi kom tilbage, ikke? I god form og løb BIP-testen ud. Det er noget, der hæfter sig, og det er noget, der har været en del af mig, og misforståelsen har også været det hele vejen igennem. Men ser du, det jeg har lært, det er, at misforståelsen ikke skal holde dig tilbage. Så nu kommer du det der, nu siger du det der med brillerne. Jeg var også den første, der begyndte at selvtræne. Du så aldrig nogen træne for sig selv. Jeg var den eneste, der var ude alene, og folk forstod det ikke. Som, pion, hvordan kan du løbe rundt alene? Hvad fanden laver du? Hvor er alle andre? Hvorfor spiller du ikke i det mindste med en? Det var sådan noget, jeg fik fortalt. Ja. I klubben. Jeg var den første, der også begyndte at lave pre-workout. Det vil sige, at jeg lavede øvelser, inden jeg gik ud. Sådan lidt, what the fuck? Jeg var en af de første, der begyndte at gøre det på banen. At jeg faktisk lavede styrkeøvelserne på banen og træne lige efterfølgende. Jeg var også en af de første, der begyndte at lave træning efter fitness. Altså man gjorde det lige efter. Det var meget det der med, at okay, så skulle vi vente, vi skulle spise, og så skulle vi derop. Ja. Alle de her ting, det der med formrolling. Allerførste, der begynder at formroll. Både i, nærmest i Danmark, af fodboldspillere, i Midtjylland, men også da jeg kom til Celta Vigo. Altså jeg kan huske, jeg gik rundt med den her massagebold, så er der fandme en af dem, der siger til mig, hvad fanden er den avocado? Jeg siger sådan, fucking avocado. Jeg siger sådan, bror, så siger han, okay, jeg ved ikke, men hvad fanden er det, siger han så? Jeg siger sådan, det er sådan noget, du kan massere med. Det første år, bror, de vidste ikke engang, hvad det var. Så det er noget, som har været en del af mig, og det kommer også tilbage til nogle af de seneste historier, der har været, uden man har gjort noget som helst. Det, at man bare har sagt til sig selv, okay, prøv her, jeg er ikke en del af holdet lige nu, i form af, at trænerne ikke ønsker, at jeg skal spille på holdet. Og han ser mig aktuelt, jamen, hvor du er, jeg gør min ting, jeg træner, så tager jeg hjem igen. Jeg skal være professionel omkring tingene. Jeg har også ved at blive en alder nu, hvor jeg også skal forstå den del. Ja, du skal kroppen ændre sig. Kroppen ændrer sig, men også den der seriøsitet omkring dig selv, ja. Og nogle af de fejl, du også
har begået i fortiden, det skal du også tage med, og det skal du også lære af. Så selvfølgelig, så professionel og al den erfaring, jeg har haft, vælger jeg at sige det til mig selv. Ja. Og i en periode, hvor man ikke rigtig siger noget som helst, så kommer der været 8 historier omkring. Nu har vi sådan en tavle her foran, for lige for sådan at huske på, eller prøve sådan at rise op, hvad der har været på det sidste. Men altså, også bare for, at altså, vi har ligesom valgt at skrive nogle ting op, som vi vil gennemgå i dag, og som vi ligesom vil, for ligesom at, og en ting er, hvad der kommer frem, fordi vi ikke selv har sagt noget, men også sådan sætte ord på nogle af de ting, der har været, fordi det er jo ikke bare overskrifter, som, det er overskrifter, som, der er ikke altid en helt sandhed bagved, og det er jo også derfor, vi har valgt at sige, okay, vi vil gerne fortælle vores historie, hvordan vores synspunkt, hvordan vi har set det, fordi at, der er ikke kun en, der skal have lov til at fortælle deres side af historien, men det er ligesom også derfor, vi laver det. Det er ligesom for at komme med vores side af det. Mm. Og nej, det er forstændig. Det er aldrig godt, når kun en side kommer ud. Det vil aldrig nogensinde være sund. Nej, overhovedet ikke. For nogen som helst. Det er det forstændig. Fordi det, der ligger altid en grund for mange bag deres handlinger. Det er derfor ofte, vi tager en beslutning, om det er ja, nej, eller om vi skal gå til højre eller venstre. Det er jo fordi, at vi har en intuition, noget, der føles rigtigt for den enkelte person. Det kan være, at det føles rigtigt for klubben, det kan også være, at det føles rigtigt for dig. Det er jo så, hvorfor en vej man går, derfor kan man ikke kun have én side af historien. 100%. Det er du fuldstændig ret i. Jeg synes, vi skal starte sådan, meget sjovt lige at starte sådan, bare sådan lige, du ved, lige på. Altså, bare, så er det jo bedst at tage noget, der er aktuelt. Så lad os lige tage noget, der er aktuelt lige nu her, fordi der er sket meget weekend. Nej, men der er sket, hvad mener du, der er sket for meget weekend? Hvad for noget er det? Ja, men nu tager jeg den bare sådan lige, sådan, jeg vil lige høre, altså, du ved, det er meget sjovt, jo. Kom med den. Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg tænkte bare på, altså, hvordan har du det sådan lige nu? Ser du? Jeg kan jo give direkte svar på det. Men nej, det er et spørgsmål, jeg har fået rigtig ofte lige her på det sidste, som Pune, hvordan rilse har du med? Det er fuldstændig sindssygt, jo. Du spiller overhovedet ikke. Altså, nu har vi lige fået at vide, at du smidt af holdet, eller du smidt dig selv af holdet. Ja, for det står også i artiklen jo, at du har smidt dig selv af holdet. Men den tager vi bagefter. Det skal vi nok komme tilbage til. Jeg har det sådan her, og det er noget, jeg har sagt til nogle mennesker, som jeg holder af, og nogle, som jeg forsøger at hjælpe os fremadrettet. Med min erfaring, med min alder, har jeg også unge spillere omkring mig, som forstår min måde at gøre ting på, som de også lader sig inspirere af. Og noget, jeg siger til dem, det er, at når du går ind og skriver en kontrakt med nogen, som en klub, okay, så skriver du ikke under med dem. Du er på lige fod med dem. Du kommer med dine ønsker. Du kommer med dine værdier, dine normer, den måde, du gør tingene på, den måde, du ønsker at udtrykke dig på, og hvad du ønsker at bidrage ind til deres struktur, men også omvendt. Det vil sige, du er ikke under nogen. Du er heller ikke over nogen. Du er ikke over en klub. Du er heller ikke under en klub. I er på lige fod. Det vil sige, du er lige så vigtig som træner, og træneren er lige så vigtig, som du er. Okay. Uden hinanden, så er I fucked. Okay? Det vil sige, jeg har mine planer. FC Midtjylland har deres planer, lige i den her specifikke situation. Nu snakker vi om noget, der er ret aktuelt. Mm. Når jeg går ind med mine planer, det vil sige, at det er det, der holder mig skarp, og det er det, der holder mig i takt for, hvad end der sker. Det kan være form af pres af fans. Det kan være medie. Det kan også være fra klubben. Det kan også være forholdkommere. Det kan være rigtig mange mennesker. Det kan også være for den sags skyld familiært. Jeg har en plan, det er den, jeg skal forholde mig til. Jeg ved, der er nogle ting, jeg skal have respekt for udad til, men også i forhold til min egen plan. Så snart du ikke har en plan, og du går ind og skriver under en anden persons plan, har du noget at stå under? Har du en fundament? Nej, du bliver nemt kørt rundt så. Det vil sige, for hver gang de tager en beslutning omkring, om hvorvidt du skal træne med første eller lege, det vil gå fucking rundt på dig. Hvad skal du så gøre? De kan tage din frihed væk sådan her. Fordi du har ikke noget at forholde dig til. Du har ikke noget, der hedder, okay, prøv, de er smidt ud af holdet, ved du hvad? Det betyder ikke så meget, fordi jeg ved, hvad jeg gerne vil. Og der er nogle ting, som det værste, der kan ske for en person, det er, hvis de kan tage din drøm væk fra dig. Du skal aldrig sætte dig selv i en situation, hvor drømmen kan blive taget væk fra dig. Hvorvidt om du spiller eller ej, det er ude af din kontrol. Hvorvidt om der kommer en ny træner eller ej, det er ude af din kontrol. Hvorvidt om klubben tænker på, at nu skal vi sælge ham, er ude af din kontrol. Men en ting, du kan gøre ved det, det er fucking til at træne. Det er at gøre dig selv klar til det næste. Det er og forstå, hvordan det er, du trives i kaos. Og kaos, det er noget af det, som jeg trives i lige nu, og det er derfor, folk spørger mig om, hvordan fanden du har det. Jeg er totalt cool, bro, fordi jeg ved lige nok godt, hvor jeg er på vej hen. Og jeg ved godt, det her, det er lige nok det, den del, som er ude af kontrol i form af, at det er ikke op til mig, det her. Men det er derfor, du ser mig ud at træne. Det er derfor, jeg stadigvæk står tidligt op. Det er derfor, jeg tager i fitness, tror jeg. Det er derfor, jeg skal til Tyskland nu her hos min fysisk træner. Alle de her ting gør jeg, fordi jeg bliver nødt til at være skarp for, hvad end der sker. Nu får vi en ny træner. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske. Life is crazy nogle gange. Ja, men hvis der kommer lige pludselig en klub også,
så skal jeg være klar til det. Ja, så det der med, at man, altså, at folk, de spørger dig jo om, hvordan er du har det, ligesom jeg spørger dig nu, hvordan er du har det med at være isoleret for dig selv. Ja. Og det er jo det med, hvor man kan sige, at hvis du lever fra dag til dag, fra kamp til kamp, fra resultat til resultat, så lever du hele tiden det der med, at du, nogle gange så går det godt, så går det dårligt, så går det godt, så går det dårligt. 100%. Så du lever hele tiden, og det kan jeg selv huske, da jeg spillede, det var, så spillede jeg ikke i weekenden, så var jeg helt nede. Så spiller næste weekend, så er jeg helt op. Så spiller man ikke, så er man nede igen. Så du ved, den kører hele tiden, fordi man hele tiden forholder sig til, hvad er det, klubben siger til en, hvordan er de off, og, altså, præcis. Hvad hedder det nu, hvad de mener, eller siger, eller føler omkring dig, men hvis du hele tiden, og det synes jeg er godt sagt, jeg kan godt lide det der med at sige, at man skal aldrig, de må aldrig tage drømmen fra en, fordi at, så har du tabt jo. Så har du også tabt kampen for dig selv. Det har du jo, hvad er lysten til at stå op, så. Så man kan sige, lige nu er jo motivationen og den måde, du har det på, det kæreste omkring dig, er jo ligesom, at hvordan kan du sætte ord på det? Hvordan føle, altså, hvad er det, der holder dig op hver dag? Så i alt det her? Det er jo en anden, okay, ja, godt spørgsmål. Det er jo en anden form for bundniveau. Nu snakker vi meget om bundniveau på en fodboldbane. Det der med, nu siger du meget fint. Det er jo en klassisk oplevelse, vi har som fodboldspiller, generelt sport, men ellers bare forholdet til fodbold. Respekt for det. Den her oplevelse her. Så spiller du ikke. Spiller en god kamp, så spiller du ikke en god kamp. Så får du 10 point af B til Alexa-bladet, så får du fucking 0-0. Det er en klassiker. Du får ros, ris. Ja, ja. Vi snakker om bundniveau her. Rent præstationsmæssigt. Hvis du ikke i en længere periode kan holde dig i et vist niveau, jamen så kalder vi det, du har ikke en særlig god, du har ikke en høj bundniveau, du har en lavere bundniveau. Men der er også noget uden for banen, der også kan indikere, om du rigtig har en høj bundniveau eller en lavere bundniveau. Det er så det her, vi snakker om nu. Når du bliver smidt ud af holdet, hvordan reagerer du i forhold til det? Når der kommer nye træner, hvordan forholder du dig til de ting? Når der sker noget i dit liv, som selvfølgelig også har en indflydelse på fodboldbanen, hvordan forholder du dig til de ting? Nu ser vi lige pludselig livet og fodbolden og fodboldspilleren i større perspektiv. Nu ser vi ham i det, vi kalder en holistisk måde, som vi begynder at dyrke mere og mere, og mere i dag. Altså det her hvor til, okay, mental træning begynder at blive mere og mere vigtigt. Nu ser du Rashford lave den her ud. Jubelscene, som flere og flere begynder at lave. Jeg tror også, han var med til at forstærke noget, som rigtig mange har begyndt at følge, føle hos dem selv, det her pres, og hvordan man håndterer det her pres. Med andre ord, vi ved, at holistisk bliver vi nødt til at have et større, højere bundniveau. Nu handler det ikke rigtig kun om, hvad der sker på en bane. Nej, lige præcis, for der er jo en ting, hvor man på bundniveau, og en anden ting er jo også udenfor. Jo. 100%. Den ene selvdisciplin er, hvordan man arbejder så ud af svære situationer. Præcis. Okay, så du vil sige, føler du så, at du har lært noget? Fordi det er jo altid det der med, at når jeg kigger tilbage på da jeg selv var, og de beslutninger, man tog dengang, fordi man var ung og naiv på nogle punkter, og man ikke vidste bedre. Og hvis man tog de beslutninger i dag, med den erfaring, man har i dag, så tænker man altid, at så har jeg tænkt flere gange, kæft, så min karriere ser anderledes ud. Så hvis du ser på de ting, der har været. Ja, på det sidste, eller hvad? Ja, hvis bare kigger på her på det sidste, i forhold til, og de overskrifter har været, du har smidt dig selv af holdet. Ja, lad os bare starte med den, altså. Eller Capellas. Nej, men du ved, der er så mange ting, og Capellas synes ikke, du kæmper for holdet, og Claus synes ikke, at du er god nok til at være i truppen. Altså, du ved, der er så mange ting, som har været inde og påvirke sådan dig som person. Det er stadigvæk svært at håndtere, og der er mange, der vil synes, det er svært at håndtere, men du må jo ligesom også have en følelse af, okay, der er jo en ballast, der gør, at du kan håndtere det på den måde, eller vil håndtere det på den måde, som du gør nu, i form af den måde, du vælger at træne på, eller holde dig selv skarp på. Ja. Det smukke ved at gøre noget, så det smukke ved at have en succesoplevelse, det er, at du får lyst til at gentage det igen. Når du har gjort noget i fortiden, som har lykkes dig, ud fra en kompliceret situation, du gik igennem noget hårdt, det var en hård oplevelse, men du kom tilbage. Sker det igen, så vil du bruge det som motivation for, at du kan gøre det igen. Alle ved, at de her ting, der har været her de sidste 2 uger, det er ikke første gang, der har været der omkring Bjørn. Bjørn har været i medierne over det hele, i intense tidspunkter, perioder i hans karriere. Det er ikke første gang, Bjørn oplever det her. Jeg kan godt mærke på mig selv, det er ikke første gang, jeg oplever det. Når folk kommer til mig og siger, prøv at pjone, hvordan kan du sige, prøv, hvor meget har jeg været ude i medierne? Jeg begynder at forstå det spil. Til sidst bliver du
du bliver, hvad hedder det der, når du bliver følsom, ja, altså. Ja, du følelseskold. Ja, følelseskold, eller du bliver sådan, det bliver hverdag. Ja. Altså, alt bliver hverdag. Også når jeg spiller mod Barcelona, det bliver hverdag til sidst. For at jeg kigger på en gæst, der kigger på, hvad så bror? Og spiller over for Messi. Vi spiller samme siden der, og vi har skidt bukserne hver eneste gang. Sidst så var det bare hverdag, sådan, okay, nu spiller jeg bare mod Messi. Og til sidst begynder jeg at konkurrere mod Messi. I form af assist, i form af driblinger, bedste driblinger, over tre sæsoner. Hvor jeg blev nummer tre, hvor Neymar og Messi var der foran mig. Messi som nummer et, og Neymar som nummer to. Lige pludselig når du derude, hvor det bliver hverdag, og hvor du faktisk begynder at konkurrere imod dem. Og det samme gælder også det her. Så jeg godt kunne mærke på mig, at prøv at, jeg håndterer de her ting anderledes. Jeg har mere coolness. Jeg går ikke i panik, når de siger noget, som jeg ved, er fuldstændig været. Lad os bare snakke om den seneste, tror jeg det er. Eller bare tage en af dem op, der hedder... Nej, men altså bare lad os tage Claus, fordi det er jo sådan en, hvor man eller starter, hvor han går ud og siger, at du ikke er god nok til at være i truppen. Ja. Altså det er jo så en, som udadtil gør nas, eller indadtil godt kan gøre ondt på en, hvis ikke man har brudt det før, eller hvis ikke man... For mig er det helt væk, hvis man falder på sådan en fælde. Bliver du motiveret af det? Nej, jeg bliver ikke motiveret. Jeg kan ikke tage det seriøst. Jeg kan jo ikke tage det der seriøst, bror. Jeg kan hverken... Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle forholde mig til, når kom til mig. Når folk kom til mig. Fordi folk kom til mig seriøst. Sådan. Ja, så siger han til mig, at du ikke er bedre end de 23, de bedste 23. Han er ikke bedre end den trup, der er lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, for jeg kan ikke tage det seriøst. Det er måske derfor, jeg ikke har været ude at sige noget. Jeg skulle lige til at sige... Jamen, jeg tænker, om det er, fordi man ikke har været ude at sige noget, fordi at okay... Og det er ikke... At fordi at det på et for om niveauet er for lavt i måde man går ud og udtaler sig på, eller fordi at okay, man har ikke, du har ikke brug for det, fordi du er blevet immun over for det, fordi du ved godt hvad der skal til, du ved godt hvordan så, du skal arbejde med dig selv, så derfor har du ikke brug for nu, fordi du har været vant til så meget. Jeg vidste ikke hvad jeg skulle sige omkring det, helt ærligt. Og jeg vidste jo godt hvad for en situation i Midtjylland. Jeg har været i Midtjylland siden jeg var ung. Jeg ved, hvordan Midtjylland er. Jeg ved, hvordan det er at være i Midtjylland. Ja. Jeg ved, det er de samme mennesker, og mange af dem står bag det samme. Præcis, jeg ved, hvad de er dygtige til. Ja. Og jeg har kæmpe respekt for de ting, de har opnået. Også i den tid, jeg har været i Spanien. Ja, for helvede, mand. De har gjort det skide godt. De gjorde det virkelig, virkelig. Og de har gjort det på deres måde. Det skal man og de gjorde det på deres måde. De har jo en form for kredit. 100%. For alt, hvad der er sket her på det sidste. 100%. Når det er så sagt, så kender jeg også den måde, de gør tingene på. Jeg ved, hvordan jeg skal forholde mig til. Og det er deres måde at gøre tingene på, det er, de kommer ikke ofte til dig direkte. Det gør de ikke. Nej, kommer presset ikke. Kommer et andet sted fra. Det kommer altså, og typisk fra medie. Ja. Det er sådan, de gør tingene, og det har lykkes med det. Så jeg har ikke noget imod det. Det er igen bare at forstå, hvordan spillet er, og spillets regler er. Det er ikke at sige, det er unfair, eller det er fair. Nej, det er den måde, de driver deres virksomhed. Der er rigtig mange, der driver deres virksomhed på forskellige måder. Ja, i form af også at beskytte deres identitet. Det er to forskellige verdener. Han skal jo beskytte. Selvfølgelig skal han det. Han skal beskytte. Men det er bare sådan, spillet er. Tilbage til det, der har været på det sidste, i forhold til, at Pioner sidste er Pioner ikke god nok. Jeg forstår, hvad han prøver at sige. Ja. Det giver rigtig god mening, det han prøver at sige. Jeg håber ikke på det der. Altså det... Så må folk tro, de vil tro, om de synes, jeg er god nok eller ej. Spørg de mig, det kan jeg ikke engang tage seriøst. Det kan jeg ikke. Men føler du en gang imellem, at de burde kende dig bedre? Hvem? Klubben. Nu FC Midtjylland. Du har været der siden, du var helt lille. Du har været igennem hele systemet. Du har været der før jeg kom til. Du kender jo alt til det. Føler du en gang imellem, at de burde kende både dig og din spillestil bedre i form af, hvor vi står i dag? Føler du sådan, okay, hvor I burde vide bedre omkring, hvordan I håndterer en som mig? Altså, I ved jo, hvordan I kan gå tilbage og se kampe, hvordan det har spillet. I kan gå tilbage og se, altså, hvordan det altid har været, hvad I har været fascineret af, eller hvad I har været frustreret over. Mange af tingene er jo ting, der går ikke igen, men altså, du har jo mange af de samme facetter, de måder at gøre ting på anderledes, mere unik, hvis man må sige unik. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Forstår du spørgsmålet? Ja, det går helt tilbage til hele starten, og hvorfor jeg kom til FC Midtjylland. Hvad var deres mål og deres ønsker? Hvad var mine mål og hvad var mine ønsker? Det går helt tilbage til det. For det er jo det, der reelt set er kommet til udtryk igennem de sidste tre år i hvert fald, under de tre forskellige trænere, der har været, kan man jo roligt sige. Så skal vi tilbage til i hvert fald den tid, for at svare på det spørgsmål. Okay. Man kan jo sige jo, det er også noget, som jeg tror, folk vil sådan stille roligt forstå, sådan, hvordan er det, hvorfor er det, Pioner har haft den her form for
mønstre i hans karriere, både når det kommer til hans personlighed, men også hvad vi får lov til at opleve udadtil, især igennem medier. Og noget så sent som det, der har været her på det sidste, som folk nu får lov til at høre lidt mere om. Senest Steinlein ud at sige det, som man siger, at Pion ikke er god nok. Eller for den sags skyld, at de siger, at Sisto ikke gider at træne med holdet. Altså Pion, ja, fordi Sisto, det er jo den, jeg lige har her, jo, hvor det er sådan meget sjovt. Det er fra den 16. marts. Ja. Isoleret i FC Midtjylland. Sisto træner ikke med truppen. Ja, præcis. Sisto trænede torsdag ikke med FC Midtjylland. Han var ikke med i Midtjyllands træning. Klubben melder, at det er kantspillernes egen beslutning. Ja. Den er meget sjov lige at få egen beslutning. Ja, jeg tror, det var den seneste. Det er den seneste. Det er jo lige seneste, her. Det er med den 20. dag. Ja, den for hvad heller, den jeg skal ikke spille smart. Den trigger mig, den der. Den triggede mig. Det gjorde det faktisk. Når du siger, trigger dig, gjorde det... Ej, jeg blev ret sur. Ja. Ja. Jeg blev sådan, okay, fuck, man. Det der, det er ikke. Det er ikke engang sjovt, jo.